Vi er i Canada. Nærmere bestemt Prins Columbia. Vi er taget 200 km ind i landet fra Vancouver. Vancouver ligger 200 km derude. Hvad skal vi lave herinde? Vi skal fiske. Vi skal fiske stør i den store Fraser-flod. Og så skal vi også fiske laks. Og det er især fokus på laks, jeg vil fortælle jer om. Vi fisker laks i den her lille flod her, og vi bor faktisk lige midt på floden. 20 meter fra den faktisk. Vi har 15-20 km til alle fiskepladser. Ude i det store herude, det er Fraser-systemet. Der bruger vi Langs Fishing Adventure som vores guider, og han er helt fantastisk. Fanger nogle af de største hvide stør på floden. Han har faktisk flodrekorden med 3,45 meter på en stør, der ikke tidligere har været fanget. Altså hvid størfiskeri. Men det er laks, vi skal koncentrere os om. Vi har simpelthen en fantastisk flod hernede, der hedder Vetter og Chilliwack. Der er 4 slags laks i den. Pink laks bliver mellem 1,5 til 4 kilo. Formidabel til at fiske med en enhånds fluestang. Der er rigtig mange af dem. Den kommer kun på uli i år. Så en sølvlaks. Sølvlaks minder lidt om den laks, vi kender. Den er imellem 2 til 8 kilo. Fantastisk fisk at spise. Svær at fange, fordi den er sky. Og der skal man altså virkelig være patentlig, hvis man skal fange den. Så er der hundelaksen, som er en drabelig fighter. 6 til 12 kilo. Der er mange af dem. Og så er der kongelaksen. Det er en helt stor af dem. Den de fleste danskere vil gå efter. Den er imellem 6 til 30 kilo. Og det er en hård, hård fighter. Den er simpelthen brølstærk i det her stærkt strømmende vand. Det er dem, vi skal fiske efter. Forskellen på at fiske derhjemme og så fiske herovre, det er, at herovre det er dig, der skal fange fisken. Jeg siger det lige igen. Det er dig, der skal fange fisken. Den løber ikke efter noget som helst larven. Den skal bare op og gyde, og så dør den. Den er helt uinteresseret i at spise. Det er dig, der skal være så præcis i dit fiskeri. Du skal tilpasse dit grej, så du lige præcis kan få avnen ned foran fisken. Og hvad er det så for en avn, man bruger? Det her det er rigtig rovn. Det er sådan, at konkurrencen om gydepladserne i det her fiskevand, den er så hård, at de har udviklet en form for kannibalisme. De spiser hinandens æg. Så derfor kan du fiske med rovn, og du kan fiske alle laksarter på rovn. De vil simpelthen spise rovn. Hvis ikke du er rovn, så kan du lave imitationer af æg. Det vil de også spise. Og det fisker man især i lidt stærkere strømmende vand. Her er det bare uld, som er sat på en krog, og det ligner rovn, når det kommer i vandet. Et æg, der kommer dumpende ned af floden. Men det skal ramme lige ind foran fisken. Og det samme gør vi på fluen, altså på fluestangen. Jamen, der har vi en æg-imitation. Hov, den ruller sgu for mig, den her. Har vi en æg-imitation? Det kan i princippet bare være en perle, som den her, vi sætter på. Så længe det ligner æg. Det er det, vi fisker med. Det er det, vi fanger laksene på. Men vi fanger dem ikke, medmindre vi præsenterer vores avn lige foran dem. Og det understreger jeg lige en gang mere. Du skal hele tiden tilpasse dit grej til det fiskevand, du er i. Justere på blyd, justere på fløde, justere på synketippen på dit fluegrej, så du kommer lige præcis ned i hovedhøjde på laksene. Så hugger de nemlig. Den sidste mulighed, du har for at fange dem, det er selvfølgelig at bruge almindelige fluegrej. Almindelige fluer. Og det varierer selvfølgelig også i farverne i forhold til, hvilken laksart det er. Men der aktiverer vi jo hugginstinktet. Det kan vi selvfølgelig også fange fisk på. Men det er især æg-imitationerne, der giver flest fisk. Canada er fantastisk. Der er den fedeste natur herovre. Vild dejlig natur. Jeg er kommet der i 15 år. Jeg elsker at fiske. Jeg kan ikke få nok af det. De erfaringer, jeg har, dem vil jeg bare glæde mig at dele med dig. Og så synes jeg egentlig bare, at man skal nyde den her helt utrolige natur, som vi har 20 meter fra, hvor vi bor. Der er noget andet, der er vigtigt. Jeg fik ikke lige fortalt, at udstyret selvfølgelig skal være topklasse, for ellers så kan det ikke holde til det. Hvis vi lige kigger hernede på bordet, så har vi her et traditionelt hjul. Det fisker de fleste jo med. Det skal være rigtig høj klasse, for ellers så bliver det altså smadret af kongelaksen. Det kan simpelthen ikke holde til det. Så et rigtig godt fastboende hjul. Det går. Så er der multiplikatorhjulet. Der kender de fleste ambassadørserien fra ABU. Den går faktisk fint herovre.
eller Shimano eller andre mærker, men det igen, det skal være i høj kvalitet. Ellers kan det simpelthen ikke tåle til de tæsk, det får af kongelaksen hår. Og kongelaks, dem får du som regel på. Dem du også helst vil prøve kræfter med. Men så skal dit grej også være i orden. Og din præsentation være i orden. Men nok om det. Der er så meget andet at se på. Fordi jeg kigger derover. Sneen er kommet. Det er koldt. Men også vidunderligt.